Ved du, hvad klokken er? Tid er et fænomen, der hverken kan vejes, måles, ses eller høres, men vi rejser alle igennem det, stykke for stykke, atom for atom, i en konstant bevægelse fremad. Fortid, nutid og fremtid. Sådan har vores almindelige forståelse opdelt begrebet tid. Det er essensen af vores rejse igennem livet i det her univers, vi finder os selv i. Fortiden. Den ligger bag dig. Hvert et nanosekund af dit liv op indtil lige nu tilhører din fortid. Din fortid har formet dig, udviklet dig og gør dig til det menneske, hele dit personlige univers kender dig som den dag i dag. Fortid betyder erfaring. Fortiden er et værktøj, du kan fundere over for at forsøge at skabe en bedre fremtid for dig selv. Fortiden kan aldrig ændres, men den kan læres af, analyseres og blive betragtet med en bedre forståelse for den verden, du lever i i dag. Du er din fortid. Nutiden. Alt hvad du gør, siger, tænker og mener, foregår nu. Lige nu. Nutiden er ultimativt resultatet af din fortid. Men i modsætning til din fortid kan du ændre på din nutid. Nutiden er konstant. Vi er alle fanget i den. Og din frie vilje åbner døre for dig, der giver dig alle tiders mulighed for at ændre på nuet. Din nutid er også din nøgle til din fremtid, eller rettere, dit instrument. Et instrument, du bruger til at skabe en bedre fremtid for dig selv, på trods af, at du aldrig kommer til at opleve din fremtid. Det er altid nu. Fremtiden. Her hviler dine drømme, dine håb og dine forventninger. Men samtidig er fremtiden også grundlag for din frygt, dine mistanker og dine bekymringer. På trods af, at du aldrig vil se din fremtid, fylder du alligevel størstedelen af din nutid på at forsøge at leve i fremtiden, da du er et menneske fyldt med håb og drømme. Især om en bedre verden, end det den var i går. Fremtiden er din egen gulerod på en pind, som du jager i nuet, med erfaring som dit værktøj, der stammer fra din fortid. Men er det nu virkelig også sådan, at virkeligheden den hænger sammen? Well, i filosofisk forstand er det sådan, at vi alle lever vores liv med forståelse for vores fælles mennesker. De tre begreber fortid, nutid og fremtid er forholdsvis nemmere at forstå, men som så mange andre ting her i livet, er de i sandhed illusioner. Det handler om evolution. Om hvordan verden er skruet sammen og om vores misforståede begreb om tid. Vi lever ikke i nutiden. Vi er alle konstant tidsrejsende. Fremad i tiden. Spørgsmålet handler ikke om, vi kan rejse i tiden, fordi det gør vi allerede. Nej, problemet med tidsrejser er, at vi ikke kan ændre på hastigheden af vores tidsrejse. Vores liv kan sammenlignes med en film. Der bliver trykket play, så snart vi bliver født, og der begynder vores rejse i et bestemt tempo mod vores livs afslutning, når den end dukker op og standser tiden for vores eget vedkommende. Vi kan ikke spole frem, og vi kan heller ikke spole tilbage. Vi kan ikke engang sætte vores egen personlige film på pause. Vi rejser konstant fremad i tiden. Albert Einstein, han lærte os, at tid og rum hænger sammen. Lys rejser med en utrolig stor hastighed, men den er ikke øjeblikkelig. Når du ser på et objekt, et menneske eller en solnedgang, så kigger du direkte ind i fortiden. Lyset bruger tid på at forlade det objekt, du ser på, før det rammer dine øjne, som så skal sende et signal op til din hjerne, og først der registrerer du, hvad det er, du kigger på. Altså, det tager tid. Så i realiteten vil du hele din levetid aldrig nogensinde kigge på noget som helst i sin absolute nutidige form. Det samme gør sig i øvrigt gældende for lyd. Så set i det perspektiv, altså virkelighedens perspektiv, så er sandheden den, at vi alle bevæger os igennem livet, hvor vi konstant oplever fortiden, men lever i fremtiden. Det er aldrig nu. Tag din hånd op foran dit øje, vil du se, hvordan den ser ud for et nanosekund siden, imens den i virkeligheden befinder sig i fremtiden, uden for din evne til at se, høre eller føle det. Der blev ikke bare trykket play, da vi blev født, men der blev også spolet frem, imens vi halter lidt efter i vores oplevelse. Nu er en illusion. Nu findes ikke. Nu sidder du måske, eller retter, du sad måske, funderende over, hvad i alverden kan du bruge den her viden til. Det er ikke op til mig at afgøre. Det er op til dig. Op til dig, hvordan du vil eller kan vende det for at skabe en fremtid for dig selv, som du nok aldrig kommer til at se alligevel. Vi ses, måske,
engang i fortiden.